Hey, vil du også gøre mig skoleklar? Du nu får en tordenskold, skoletask, knælhus samt meget andet, der er længe i beskrivelsen. Jeg tror, der er en, der gerne vil kysse med dig der. Jeg skal godt nok ikke kysse sammen der med en. Men skal man så kysse tænderne, eller skal man sådan kysse... Du skal lade være med at tænke over det. Det er seriøst så mærkeligt. Det gjorde jeg ikke lige, det der. Jeg stod og puttede mikrofonen ind i munden. Torben, vi går ikke i gang med det her spil, før vi har fundet ud af, hvordan man kysser den. Det har vi kommer ikke til at kysse om en. Ej, hvor det er ulækkert. Torben, det er flot outfit, du har på. Tak. Ja, har du stjålet fra hende? Du har totalt stjålet fra hende. Det har det i hvert fald ikke, men det er hende, der kunne eller for mig, Torben, jeg havde det på før dig. Det havde du i hvert fald ikke. Hvad er det, vi skal? Torben? Ja? Det ved du da godt. Det gør jeg. Det her, det er din bedste ven, der står her. Det er da i hvert fald ikke min bedste ven, man. Vi skal på diskotek, Torben. Vi skal ind og kysse den der, vi så før. Jeg skal ikke i nærheden af den. Torben, show your best dance moves. Vi skal på diskotek. Træk i håndtaget, Kronk. Altså, det lyder til, at man kan håndtage nogle af dem. Hey, Torben, før vi går ud, jeg vil altså lige tale med ham her. Hey, vagterne er på pause. Det her er lige for din chance for at undslippe, Torben. Torben, gør, hvad han siger. Jeg læser en bog. Vi ses. Ja, vi ses. Tulu, farvel. What? Er du nede i lagen? Ja, og ved du, hvad der sker, når man dør? Nej. Så går hun hen til anden, der skal kysse igen. Så popper den popper op. Vil du gerne købe et lysvær? Et lysvær? Ja. Et lysvær? Ja. Jeg kommer ikke til at købe det, men hvorfor den? Jamen, det kan da godt være. Og hvem er det her? Nej, jeg troede, jeg kunne nå. Jeg kom måske til at aktivere den. Kunne du tænke at købe en dog af gætteren? Nej, tak. Jeg fik ikke tilbudt et lysvær. Hvad gjorde det ikke? Jeg lige falde ned. Bananasplint. Nå, sådan, vi skal videre. Første checkpoint her. Åh, din kæmpe store hobby-agtig nød. Okay. Jeg tror lige, det var dig, der bare hoppede ud og døde der. Nej. Jeg dør aldrig, vel? Hallo! Du fik mig til at dø, det man! Det så jeg godt! Så godt, du døde lige akkurat! Lige efter, du sagde, du ikke døde! Det er så typisk. Det er sådan, at jeg gør jo. Nej! Ej, hvor du dø, man. Oh my god. No. Det går godt for os, det ikke? Ej, damn, det er seriøst alt for lang tid siden, jeg har spillet op i mænd. Vi er så dårlige til Roblox, Torben. Hallo, Torben, giv den her video et like, hvis du er dårlig til Roblox. Ja, jeg giver videoen et like. Torben er lige indrømme, at han er dårlig til Roblox. Har du taget checkpointet? Ja, tror jeg. Kan jeg se min checkpoint? Nej, du får mig seriøst at dø hele tiden, man. Ja, jeg gjorde det så. Du kan da se den, der går i stykker, det stykker der, Torben. Skal du da ikke komme ned på den? Det gør du bare ikke, men. Wow. Hvis man stinker i stykker. Okay. Hvem er han? Han er din bedste ven. Hvad siger han? Han er ikke din bedste. Hej, jeg er Tordens bedste ven! Det er han i hvert fald ikke. Det sagde han ikke, Torden. Hop oven på vagternes hoved for at slå dem ud. Vi kan ikke gå om på den. Over, hoppe. Og Torden, du kan smadre krukkerne. Kan man komme ovenpå? Hop oven på det her hoved, Torden. Så slår du vagten ud. Ja, kommer. Ja, vi ses. Hvad? Hvad er krukkerne, Torben? Hvad? Hvordan døde du der? Jeg skrædte ud over det hele, man. Hallo, hjælp mig lige, man. Du kan samme vagt, som jeg kan. Nej. Okay. No. Jeg troede bare, jeg var bedste venner. Men, står du bare det op nu? Hjælp mig lige. Okay. Nej. Jeg kan ikke rigtig... Jeg slår mod. Du skal hoppe over på ham, ja. Jeg har nakket ham. Hvor mange trin tror du, der er her? 10.000. Ej, stop, Torben. Kom. Vi skal lige ned igen. Vi skal lige tælle. Nej, du... Vi skal lige tælle. Du mener ikke, vi tæller helt vejen op. Vi skal lige tælle alle trin her. Nej, det er bare for sjov. Det er bare, fordi din vagtmand var hernede. Hvad, man? Torben! Ja? Det er din ekskæreste, der står lige her. Hvorfor er det, vi kun møder nogen, jeg kender, mig? Jeg ved det ikke. Der er ikke nogen, der jeg kender dig i fængsel eller i dungeon, eller hvad det er. Er du sikker? Hvad? Polywoggede op i en lille kylling, mand. Det passer så perfekt til dig. Åh, jeg fik bare en nøgle. Hvad snakker du om, mand? Prøv lige at åbne den der kiste. Ja, det er næsten ikke. Jeg tog lige ud for alle andre hjælp. Du slår faktisk ind der! Torben, hun skal starte ind på et og komme her. Hun skal... Nej! Du blev et. Find en nøgle, der er i en af kisterne. Åbne døren! Ja, det er mange tak. Hey, Betty, åbne den her kiste. Nej, Torben, nej!
Jeg kan lige have nøglen. Okay. Jeg har nøglen. Ja, du tager bare nøglen. Det er fair nok. Fyld ikke med nøglen. Let's go. Er der noget hernede? Husk. Ja, dernede, Torben. Bare gå dernede. Jamen, der er ingenting jo. Hvad? Torben, prøver du at slå mig ihjel? Nej, det gør det. Okay, jeg er klar, jeg er klar, klar. Jeg tror, kender du ham, der hænger på kranet der på spydet? Nej, du må lige være... Du bliver trådt, med myrt, de der medspillere, mand. Ja, du, skal du gennemføre det her som kylling? Jeg skal være en tø... Ja, jeg kunne faktisk godt tænke mig at gennemføre det her som kylling også. Ja, jeg gør. Ja, men held og lykke med ikke at dø, Torben. Det er du ikke så god til, to be honest. Åh, når du lurer, hvad kan jeg skyde? Ja, jeg er klar. Det er fint. Det er fint. Ej. Sådan der. Jeg slog lige vagten i gonken i nød. Goddag, lille bedste dreng. Eller, barnbarn. Søn og søn. Klik eller tryk på håndtaget for at få broen ned. Jamen, det gør vi. Jeg føler lidt, de der ting, de fortæller os, behøver vi ikke at få at vide. Kunne vi sagtens have gættet os til i forvejen? Så? Torben, man kan bare stå her. Nej, der er vagter. Der er vagter. Nu. Åh, bunken. Jeg har spillet alt for meget Dark Souls, Torben. Jeg ved udmærket, hvordan man kommer forbi det her. Kan vi lige få nogle kyllingefeld-designer i chatten? Eller i kommentarerne? Så nogle kylling-emojis. Bok, bok. Post din yndlings-kylling-emoji. Torben, bunker vi ned? Jeg bunker. What? Jeg troede, du stod fart. Fart. Fart pops. Hvis du får mig til at dø, ikke også? Jeg kaster med krukkerne. Okay, Torben, det der sker nu, ikke? Ja. Ja, man skal hoppe over dem her, og så skal man aktivere den. Du er lige ved at gøre det, man. Du bor. Ej, bare rolig, Torben. Jeg aktiverer den ikke. Nej! Hjælp mig! Hjælp mig! Hjælp kylling! Nej! Mission accomplished! Det var så, fordi du kom over som kylling. Det gjorde du bare ikke, Torben, du er jo lidt en amatør til det her, ikke? Ved du hvad, Torben, det er godt, du er så sød, som du er. Nej, jeg troede faktisk, jeg overlevede! Ej, Torben, nu skal jeg starte for... Nej, det skulle jeg ikke. Ej, havde du taget checkpoint? Lille cheater, man. Torben, vi skal ned her. Der er sådan en hemmelig en nede ved lavingen. Hvad med, du ikke kan finde mig? Secret. Okay, never mind. Pas på, Torben, der stikker meget skarpt græs op af de der. Og stykker der. Jeg skal ikke dø. Ej, ikke. Jeg skal ikke dø. Ja, men Torben. Nå, jorden er gift i Torben. Ja, jeg er klar på den. Ligesom vores forhold. Let's go. Luk øjnene. Sådan der. Kom igennem. Og hvad? Lukker du øjnene? Det kan vi godt sige. Ja, okay, kommer Torben. Ja, du har været i hvert fald lukket øjne. Det har du i hvert fald. Jeg har altid lukket øjne, men. Ja, og jeg har meget, meget udvidet pupiller. Okay, hvad? Øj, Torben, det her, det kan kun være en god ting. At gå ind i munden på en kæmpe stat... Hvor blev du af? Kan du tage et billede? At gå ind i munden på en kæmpe stat... Vent lige, Torben, du skal tage et billede, men. Øj, prøv at se det her kæmpe tempel. Skal jeg vide, hvad der er inde i hovedet på det? Ja, det finder vi så ud af, Torben. Vi skal vi ind i munden på det der? Skal vi kysse den først, Torben? Nej, jeg gider ikke. Sådan. Ja, det er fint. Sådan der. Ej, Torben, du skal sgu da sætte dig. Du kan da ikke bare... Nu. Skulle vi ikke have talt med ham der, måske? Okay, lige meget. Nu. Det er en pusjuk. Jeg hopper vidt over på den side. Jeg hopper af. Jo, lige ved at blive ramt den der. Den overlevede. Der er en gong. Jeg skal lige donkomme der. Sådan der. Hvordan overlevede vi det der, men? På Torden. Der er ikke et eller andet, der vælter ned. Åh, det var der ikke. Jeg tror ikke håndtaget. Donk. Så, Torden. Ind i fængsel med dig. Det er gorilla-fængsel, det her. Tryk på... nej, Torden. Nu går vi uden hende. Hun kom ikke med. What? Hvad er det for en kranje, vi nu skal ind i? Ham der den anden. Jeg vil meget have med blå ild. Han var meget mere hyggelig. Det er stadig uhyggeligt. Pas på, der er tre fælder forud. Hvis du ser nogle skeletter, så hop oven på hovedet af dem. Okay, Torden. Vi bliver nødt til at tjekke, om den her ild også er farlig. Rød ild. Okay, den er ikke farlig overhovedet, men du kan bare hoppe ind i de. Nå, hold nogen vagt her. Okay. Kan du få noget F i kommentarerne for Torben? Kan du få lov til at skyde ham? Ja. Med din kæmpe-mæssige person. Sådan! Nej! Torben har købt en bazooka til at dræbe ham derovre, men det virkede ikke til at det ud. Det er da fordi, de går ind i det, altså. Det vil man skyde. Nej! Var det dig? Var det dig, der gjorde det der, mand? Jeg kunne bare ikke lige... Hvem gjorde det? Du skal vente på mig, ellers aktiverer den! Det kommer aldrig igennem. Det kommer aldrig igennem. Skyd ham! Skyd ham derovre til. Skyd den! Go!
Go. Der er nogen af de andre, der aktiverer den, Torden. Nej, Torden! Hvor er det med vildt, Torden? Nogen til vandbyen! Hvad er det, du? Der kom en speedgun. What? Okay, her spiller lidt. Og så har jeg købt en baby, en babyværsinger. Har du købt en babyvær? En lille baby. Hvad? Døde han? Døde babyværsinger? Nej, han er her. Han er her. Ej, men jeg troede, en af dig var seriøst nok, ikke også? Hvad er det, der siger? Det okay, prøv at lade være med at stå tæt på ham, ikke også? Så prøver jeg at skyde ham med bazooka. Ja, det kan jeg jo ikke, Torden. Det kan jeg jo ikke. Så nu stille, men. Ja, stå stille. Er du klar? Stå stille. Ja. Stå stille. Ja. Jeg prøver. Stå stille. Ja, må jeg blive glemt at stå. Skød du ham, der lige spawnet? Skød ham, der spawnet? Nej, jeg kan ikke skyde. Gå ind på den anden side, Torden. Nej, Torden, stop. Kom med at dræbe den der. Ja, ja, klar. Sådan der. Det er klar. Stop nu med at spawne, men. Okay, det virker ikke. Jeg har prøvet. Nej. Okay, prøv. Det er okay, det virker. Nej. Behold du din babyværsinger? Det gjorde jeg faktisk. Af en eller anden grund, så første gang jeg kørte speedcon. Nej. Ja, for ja, det havde jeg ikke lige. Altså, de... Jeg kan ikke lige skelette over. Din babyværsinger sidder fast herovre. Nej, ikke hos mig. Der er han lige her. Okay. Stop med at skyde efter mig, Torden! Jamen, jeg skyder efter de andre mænd. Eller det gør jeg heller ikke. Nej, du skal ikke dig! Speedcoil! Åh, speedcoil! Okay, det kan man ikke! det kunne man ikke. Oh, nej. Speedcoil! Ja, det er også uheldigt. Okay, det er også uheldigt. Hop. Okay, så vi må ikke ramme dem der. Vi må ikke aktivere nogen som helst af dem, Torden. Speedcoil! Du er seriøst. Ej. Stop. Ej, jeg kom til. Kom du videre? Nej, jeg kan slå den til med det samme, men det prøver jeg ud. Åh, nej. Nej! Speakon! Og jeg løber bare forbi de to bagter. Torden, jeg er videre. Hallo, du vil ikke bare gå uden mig, man. Du gør det. Speakon! Nej, hvad? Det var hende bag dig. Der var en bag dig. Hun er så færdig. Det var en tøs bag dig. Hvor du hende? Hvor du hende? Skyd hende. Skyd hende. Gå væk, venner, man. Nej, jeg døde, Torden. Nej, kammerstien røg ud over, mand. Ja, vi ses. Nej. Jeg kommer ned til dig, Torden. Hjælp mig lige, jeg kommer aldrig videre, mand. Ja, nu. Sådan nu, Torden. Men Peter har en ballon. Tag okay, Peters ballon. Okay, har Petersens hjelm på tilflag? Ja, ja, Peter, det er rip. Peter har en hjelm på, Torden. Fordi han altid slår sig. Han er måske lidt dum. Åh, jeg kommer aldrig igennem det her, jo. Torden, du er igennem, du er igennem. Skyd dem. Jeg skyder dem. Det var ikke der ved at skyde. Hvor er de henne? Kan jeg skyde dem? What? Torden! Ja, kommer nu. Vi er hest. Hvor vi skal på hest? Åh, vildt. Hvad siger Torden? Jeg er klar på hest. Det er min Let's hest. Let's go! Nej! Nej, tag din egen. Kan jeg speedcoil på hest? Boy. Kan jeg skyde ikke, om jeg på... Hvad sker der? Nej, døde du med hesten, Torden? Ja. Okay. Torden, nu dislike alle hesteelskerne i min video. Det gør de da i hvert fald ikke, men. Jo, no, det var ikke med du døde på hesten. Jamen, det var ikke med I ikke gøre. I skal like videoen, hvis I godt kan lide heste. Ja, Torden, jeg så godt den der rocker der. Det kommer til at ske. Bare vent. Stop. Lige om lidt, ikke også, så får du en lige skallen. Så skal der speedcoils. Jeg tror, at når du fjerner speedcoilen måske... hjælp mig. Ej, hvorfor er jeg en hest på hovedet? Det var 4.000 trin, Torden. Er det jo lige 4.000 trin. Vi skal derud, Torden. Vi skal derud. Herud? Ja, vi skal derud. Det var det godt glemme, men har du set, hvad der er derude? Jeg har faktisk ikke set det. Okay. Der er en kæmpe stor drage, jo. Øj, den skal du kysse, Torden. Jeg kommer ikke nærheden af den. Dø med dig, drage, mand. What? Pas på dragens ild. Tag dækning bag... tag dækning ved de der steder der. Ja, Torden, jeg behøver ikke pas på dragens ild. Okay, måske skal jeg... Du løber vitterlig i dragens ild lige nu, Torden. Nej, jeg er død. Åh, nej. Wow. Og hvad popper der op? Vil du gerne købe en bazooka? Ja, det er jo ikke helt. Nå, du døde. Ja. Nej, Torden. Hjælp mig nu, man. Hjælp mig nu. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg har min egen at slås med. Hvis man skyder dem i hovedet, så dør de.
Okay, okay. Vi skal trække håndtaget, jeg er helt sikker på, hvor ham her han siger. Hvad med at trække håndtaget? Åh, okay. Ej, det var da i hvert fald ikke en sag, men. Og så, Torten, du er så langsom. Jamen, jeg prøver at skyde nogen, okay? Jeg er bare gået videre, Torten. Hvorfor dør han ikke? Gæt en farve. Okay, ikke rød. Men I må ikke engang hoppe over den. Okay, jeg tager hvid. Ja, det var ikke god. Hvad? Okay. Du har ikke bare cheat over, man. Ej, det gør jeg heller ikke. Hvad? Det lykkedes, jeg kan gå op hele vejen. Hvordan gør man? Jeg hoppede. Okay, man må ikke røre dem. Nej, må heller ikke hoppe skråt over. Sid. Eller røre dem. Det er det, de gjorde. Hvad sker der her? Hvor er der fest? Der er party! Nu skal I besøge alle fjenderne ved at hoppe på hovedet af dem. Okay. Nemt. En ud af 20. Boing, okay. Boing. Hallo? Hallo? What? Du skal bare hoppe over på dem. Jeg er ikke nogen til jeg døde bare. Døde du bare? Ja. Yeah. Kom så. Det er godt. Nej! Kom så. Vil du gerne købe? De kan ikke nå mig, Torten. De kan ikke nå mig. Kan jeg skyde med en bazooka? Vent, så kommer jeg til at skyde her også. Jeg kan næsten ikke høre dig, fordi publikum larmer så meget. Altså dårligt. Ja, det er lidt unfair ham, der ikke Peter, han har en hjelm på. Hallo? Oh, nej, hjælp mig. Hjælp mig. Hjælp mig. Nej, jeg er ikke Torten. Jeg har nok med min egne her. Du er nødt til at hjælpe mig, man. Okay, nå. Torten, vi ses. Hej, hej. Hej. Du er ikke... Nej, du skal ikke gå foran mig. Torten! Der er lige det, vi har ventet på hele dagen. Nice. The dance floor. Prøv at kære på en gratis køl. DJ V-man in the house. Gratis. Torten. Ja. Tak fordi så var jeg sammen. Vi ses. Hej. Du er ikke bare hoppet. Hej.